Rensning af brødre gribersystem. Start med at løsne skruen, som holder dækslet over griberen. Brug eventuelt en 50 øre, da det der er meget nemmere at komme til. Fjern dækslet ved at trække det ind mod dig selv og løfte det op. Derefter tager man spolekapslen op. Man skal være sikker på, at nålen står i top, da det så letter hele processen. Når spolekapslen er taget op, skal man gøre rent hele vejen rundt nede i griberen, eventuelt med en vatpind eller en lille pensel. Når griberen skal sættes i igen, er det meget vigtigt, at den lille tap på griberen, som sidder der, kommer til at støde op mod landet der. Så frem man har haft hele stingpladen af, er det vigtigt, at den kommer på, før man lægger griberen i. Så lægger vi griberen i med tappen stødende op mod landet. Derefter giver vi den en lille dråbe olie mellem det sorte og metallet. Dette gør, at maskinen kører mere lydløs og syr pænere. Læg dæksel på igen, ind med dig selv og skub fremad, til det går i hak. Derefter sætter man skruen i, skruer den fast med sine 50 øre, når den lige har fået ved. Sådan, og så er maskinen klar til at sy igen.